Hej og velkommen til denne lille instruktionsvideo i, hvordan man kan bruge SurveyBank til at finde nogle statistikker, som man eventuelt kunne bruge i forbindelse med mundtlig eksamen i samfundsfag på BNU. Jeg har gået ind her i surveybanken.aau.dk og her trykker jeg så på den blå her, der hedder Start SurveyBanken. Nu kender jeg jo selvfølgelig på forhånd de her forskellige kategorier, hvad de indeholder. Men det er meget god idé, at man lige sådan kigger det lidt igennem. Men det jeg lige vil henvise til her, det er det, der hedder valgundersøgelser. Der er lavet en række valgundersøgelser ved valget i 01, 05, 07 og 11. Og der bliver spurgt til en lang række ting i de her valgundersøgelser, så det er et meget godt sted at starte. Hvis man er i tvivl, kan man også prøve at søge heroppe i feltet her. Det kunne være, at man kunne søge på skat eller indvandring eller et eller andet. Men ellers så prøv at kigge lidt rundt omkring. Jeg prøver at vise jer sådan helt simpelt, hvordan man finder nogle tal frem. Nu her vælger jeg den her folketingsvalg 2011, og så vælger jeg det, der hedder Variable Description. Og der kommer en række variable her. Og det, som jeg er interesseret i at undersøge, det er danskernes holdning til det offentlige forbrug og velfærd. Så den går jeg ind under her, og hvis jeg bare trykker på den overordnede, ja, så kommer alle underområderne her. Det, der bliver spurgt om her, det er danskernes holdning til det offentlige forbrug af penge på forskellige områder. Hvis vi går ind på det, der hedder sundhedsvæsenet, ja, så kan vi så se, hvad folk i den her undersøgelse har svaret på, hvorvidt man mener, at der bliver brugt for mange passende eller for få penge til den her opgave, altså sundhedsvæsenet. Og det vi straks kan udlede af det her, det er, jamen, danskerne mener, at der bliver brugt for få penge på sundhedsvæsenet. Det er 60%, der mener, og der er lige knap 30%, der mener, at det er passende. Og der er kun 4,5%, der mener, at der bliver brugt for mange penge. Jeg prøver at gå tilbage og finde et andet område, uddannelse. Der er det lidt næsten det samme, altså et flertal, der mener, at der bliver brugt for få penge på det. Og jeg kunne også finde noget som folkepension. Der er det lidt flere, der mener, at det er passende, men igen meget få, der mener, at man bruger for mange penge i hvert fald. Hjemmehjælp, der er vi lidt tilbage i det samme billede her igen. Og kollektiv transport, det vil man også gerne have flere penge til. Og hvis jeg så sammenligner det med, hvorvidt man er villig til for eksempel at sætte skatten i vejret, ja, så kan vi se, at der står her, følgende forslag kan bidrage til at skaffe flere penge til at finansiere velfærdsopgaver, og så sætte skatten i vejret. Og der kan vi se, at det er der kun sådan omkring, hvis vi ligger i meget høj grad og i høj grad, 12%, der synes, det er rigtig fint at sætte skatten op. Så er der sådan 30%, der siger, ja, i nogen grad, men så er der omkring næsten halvdelen her, der siger, i mindre grad slet ikke. Så danskerne er egentlig ikke særlig interesseret i at sætte skatten særlig meget op, men de på den omvendt er de meget interesseret i, at vi bruger flere penge på en masse områder. Og det er sådan egentlig et eksempel på, hvad det er for nogle svagheder, der er i velfærdsmodellen, i den skandinaviske velfærdsmodel, at folk egentlig forventer, at der bliver brugt en masse penge, og gerne flere penge, på de her forskellige velfærdsområder, men man er egentlig ikke rigtig villig til at så også betale det, der skal betales. Så her kan det være svært for politikerne rent reelt at gøre noget. Hvis vi så skulle prøve at kigge lidt på, hvordan vi for eksempel kan kigge på partiernes vælgere, og så deres holdning til det offentlige forbrug. Ja, når vi bare har det her svar her, så er det jo hele populationen. Men der er faktisk en meget, meget nem måde at vise forskellige grupper, vælgergruppers holdning til et bestemt spørgsmål. Det er det, jeg vil lære jer nu og vise jer nu. Så bare følg mine instruktioner og gør, som jeg også gør. Det du skal gøre først og fremmest er at gå op i det, der hedder tabulation. I tabulation får du en column heroppe, og du får en row her. Altså rækker og kolonner. Så går vi tilbage til det her spørgsmål, der hedder at sætte skatten i vejret. Hvis jeg nu højreklikker på den, så kan jeg så vælge enten at tilføje den til rækkerne eller til kolonnerne. Nu vælger jeg at
får jeg den til kolonnerne, så kommer den til at stå heroppe, og det jeg nu skal finde, det er en anden variabel, som jeg kan sammenligne med. Og det jeg gerne vil sammenligne med, det er altså hvad for et parti man har stemt på. Så her skal jeg gå ind i det, der hedder partivalg, og så skal jeg kigge på partistemme ved folketingsvalg den 5. september 2011. En højre klikker jeg på, og nu skal jeg have den ind i row, fordi jeg satte den ind i column, altså de to variabler skal være på hver sin. Og så får jeg simpelthen en kombination af de her to variable. Så jeg kan se de enkelte partiers vælgere, og så deres holdning til det her spørgsmål her. Jeg kan også lave lidt fiksfakseri, og det kan jo være lidt svært lige at overskue det her. Nu går jeg ind i det, der hedder Change Selection. Jeg synes for eksempel Kristendemokraterne, jamen de er jo ikke i Folketinget, så dem synes jeg egentlig ikke er så interessante, og dem fjerner jeg lige her. Over i den her, så vil jeg egentlig også gerne fjerne dem, der svarer ved ikke. Fordi det er sådan lidt ved ikke. Så har man ikke rigtig givet tage stilling til det her. Så det fjerner jeg lige. Så får jeg nogle lidt andre tal her. Men den, som synes, at man skal sætte skatten op, for eksempel, jamen det kan vi se, det er socialdemokratiske vælgere. Og det er SF-vælgere, og det er Enhedslisten-vælgere. Det man lige skal være opmærksom på her, det er, hvor står de 100% henne. I det her tilfælde står de 100% hernede, og det betyder, at udgangspunktet af det her spørgsmål, eller det her svar, at dem, der svarer i meget høj grad, der er 36,5% af dem socialdemokrater, 14% SF-vælgere og 39,3% er Enhedslisten-vælgere. Det kan jo godt snyde lidt det her, fordi der er generelt set jo flere socialdemokratiske vælgere i sådan en undersøgelse her. Så det vi lige skal prøve, ja, det vil sige, jamen så får de automatisk en lidt højere andel. Men hvis vi nu går ind her og siger row percentage i stedet for, så kommer procenten altså til at ligge herude i rækken. Og det vi så har her, det er hvordan Socialdemokraterne har svaret på det her spørgsmål, og hvordan de radikale har svaret på det her spørgsmål, osv. Og der kan vi se, at Enhedslistens vælgere er klart dem, der går mest ind for at hæve skatten for at finansiere velfærdsopgaver. Så det er en lille finte, man kan benytte sig af det her system her, hvis man for eksempel gerne vil sammenligne partivalg med en holdning til et eller andet. Så min opfordring er, brug det her redskab til at finde noget selvstændigt materiale, som jo er et krav, når I skal lave den her 24 timers eksamen. Det var alt for denne gang. Jeg håber, at du nød denne lille gennemgang.